du har travlt. Jeg ved, at du i virkeligheden gerne ville have været i Danmark i lørdags. Der var en DJ, der forlod os alle sammen i sidste uge. DJ Kjeld Tolstrup, som ikke er hos os mere. Ja. Og der var jo begravelse lørdag. I den anledning vil jeg gerne høre dig. Hvordan takler man det, når man er afsted på tur, og the show must go on, og man i virkeligheden bare gerne vil sidde med sorg i hjertet i en kirke i Danmark og hedder sin kammerchuk? Faktisk så ville jeg hellere, altså jeg synes, det var lidt af et show, og det vidste jeg også, det ville blive til hans begravelse, så jeg ville faktisk ikke have kommet til hans begravelse. Jeg ville hellere komme i et fredeligt forum dagen efter, og vise min respekt på hans grav alene sammen med en veninde. Jeg vidste, at medierne ville være der, så hvis jeg var i Danmark, ville jeg ikke være kommet den lørdag. Mm. Fordi jeg synes ikke, det handler om at lave et medieshow ud af det. Ja. Og jeg ved godt, hvad der vil blive sagt om ham i kirken, fordi altså, alle elsker ham, og han er det mest fantastiske menneske, og en livsk, eller en glæde, så altså et udtryk for glæde altid. Det er det eneste, jeg har oplevet fra ham. Mm. Og det beundrer jeg helt vildt. Altså, og venlighed, og hans spidse ører i forhold til musik, og sådan, altså, han var sgu en, man lyttede til. Så altså, jeg skulle spille i Køln den aften, og da jeg skulle gå i gang med en sang, der hedder Execute Me Noget, jeg to linjer, og så brød jeg fuldstændig sammen på scenen foran 1000 mennesker. Det var, du ved, der, hvor man næsten ikke kan snakke, fordi det var sgu svært, altså. Og så forklarede jeg folk, hvorfor jeg græd, og forklarede, hvad den her mand betød for mig og for resten af Danmark, faktisk. Og jeg gerne ville dedikere sangen til ham. Mm. Udover det, så har jeg dedikeret hele mit show, hele de her to uger til ham, men altså, det er oppe i mit hoved, ikke? Mm. Så jeg fik sagt den aften, at jeg dedikerede den sang til ham, og jeg ville gerne have lov at starte forfra. Og hvad gjorde du? Hvordan reagerede publikum på det? Jamen, altså, der var mange fra mit hold, der græd, og der var faktisk også mange. Ja, som hoppede op på skuldrene af dig og bar dig igennem. Ja. Er du der? Ja. Det har været en hård nyser. Hvis du har stået lige ved siden af mig nu, så har jeg givet dig et ordentligt kram. Tak skal du have. Jeg glæder mig til at se dig i Danmark igen. Og jeg vil ønske dig alt muligt held og lykke. Tak. Jeg glæder mig også til at komme tilbage. Jeg er i gang med den nye plade, og det går rigtig godt. Og ja, altså, man skal jo videre og fejre livet hver eneste dag. Så det har jeg besluttet mig for at gøre. Vil du hvad, det vil jeg gøre sammen med dig. Fedt. Vi er stolte af dig. I lige måde. Cool. Vi snakkes ved. Jeg glæder mig til at se dig herinde i studiet en dag. Tak. Jamen, jeg skal nok komme forbi, når jeg kan. Tusind tak for snakken med Dina, og held og lykke med det. Selv tak. Hej med tak. Dig. Hej. Hej. Direkte fra Tyskland med Dina med på telefon. God eftermiddag, folks.